Mata forsøger at finde Martial Lambert og Schneiderlin. Schneiderlins højre fod. Godt træf, han får på den. Ej, den går lige akkurat forbi opstanderen. Afslutningen. Den timer han ikke så godt. Alligevel får han ramt på den. Og her måske kunne forvente, før kampen begyndte. Ighalo, der ikke får ramt på bolden i første omgang. Kan jo igen og indlæg ind mod Tardini og Ighalo. Ny stor chance. Med samme centimeters marken som Schneiderlins flugter røg forbi den anden ende. Og De Gea står fuldstændig forstenet derinde. Fin første berøring. Han lige får at vende rundt med. Det... Ej, så går de ikke i land, og hvad så Ighalo? Den skal han udnytte. I denne kamp får en kæmpe mulighed. Og skidt kombination mellem hollandske Blind og spanske De Gea. Og Blind ser også. Skidt udspark af De Gea. Der er ikke for alvor en United-spiller, der har fået sat et positivt aftræk på den her kamp. For et træf. Bolden, der knækker i luften. Ingen cirkulation i bold. Og Ighalo igen på togt, og det er... På den hvide spreadlinje. Mata! Og i hjørnet, hvor han står. God mester, så er hjemmeholdet i front. Juan Mata sender Manchester. Sådan gik det ikke, og nu er det Mata, der måske kan gå ind og blive matchvinder. Og den sætter perle. Skruet rundt om Britos, der begik frisparket mod Martial. Forrygende frisparksperle for Juan Mata.